Humanistisk forskning og arkeologisk forskning har ikke på noget tidspunkt været så aktuelt, som det er lige nu. Vi mangler sådan helt grundlæggende viden om, hvordan mennesker og natur kan være sammen på en meget mere hensigtsmæssig måde end i dag. Løsningen er derfor på mange af de problemer, vi står med lige nu, at vi bare hiver mennesker ud af ligning eller hiver mennesker helt ud af landskaber. Spørgsmålet er, om vi ikke kan gøre det på en lidt anden måde. Og her sætter arkeologien og langtidsperspektivet, altså de problematikker, vi står i dag, i et helt særligt perspektiv. Går vi bare nogle få århundreder tilbage, så ser tingene altså typisk radikalt anderledes ud, end de gør i dag. Og det tror jeg, vi kan lære noget af.